Ja. Og det her, der bliver man også startet inde. Bitch! Hvad vil to kortunger? Jeg skal ikke finde det. Hvem synes du har været stegerummet? Hvor man bliver startet i et rum, hvor man bliver startet i et rum. Flæskesteger. Den er helt anden. Jo, for døden, der er bål og det hele. Ja, det er fordi, at han skal steges. Ja, selvfølgelig. Der er ild.